Advarsel om vognbaneskift. Anvender et dedikeret kamera og advarer dig, hvis du utilsigtet krydser en stiplet eller fuldt optrukket linje på vejen uden at aktivere blinklyset. Du advares af en akustisk advarsel, og kontrollampen for den stiplede linje i siden skifter til rød på instrumentpanelet. Systemet aktiveres ved hastigheder over 70 km i timen, og hvis der registreres vejstriber. Det aktiveres fra multifunktionsskærmen.